Nå, Mads, to sejre på dig nu. Skal du til en tredje her på søndag? Det håber jeg da, og tror på, at vi kan, men det bliver ikke nogen nem opgave. Så vi gør i hvert fald, hvad vi kan, så det skal vi gøre. Og hvordan skal vi gribe sådan en kamp an mod Skive her? Jamen, ligesom vi går de sidste to kampe, spille efter vilkårene og ind og fight for det, fordi banerne er ikke til at spille et poleret spil, som vi rigtig gerne vil, men altså, det kan vi også komme til i perioder, men det handler lidt om at spille efter forholdene og kampens momentum, kan man sige. Og Skive er en traditionel modstander, der matcher os ret godt, og sidst der blev en 2-2, så vi har vel noget at revancere, har vi ikke det? Nå, det kan man godt sige. Vi spillede altså rigtig fint første leg derovre, men kommer anden halvleg bliver vi, jeg skulle lige til at sige, skilt ad på visse parametre, hvor vi giver dem muligheden for at tage 3 point, men vi skal ud og spille vores spil, og så håbe på, at det kan være nok. Og så kan man sige, jeg har også en lille revanche til gode, og vil gerne score i den rigtige den her gang. Frans, du har lige scoret 2 mod Nykøbing og der 1 på Saxe. Har du flere tricks i armen her til på søndag? Nej, det er tager det, som det kommer. Så må vi se, hvad der sker. Og det er din sidste hjemmekamp for FC Fredericia, i hvert fald den her omgang. Hvordan bliver det? Ja, det bliver vemodigt. Jeg har haft en fantastisk tid i klubben. Ja, snart to år. Hvad jeg skal sige til, jeg har haft en fantastisk tid, og jeg har været virkelig glad for at være her. Jeg kan kun være taknemmelig over for klubben for den tid, det har givet mig. Hvad med dig selv, Mads? Kommer du besøg hjemmefra? Det gør det i hvert fald. Der kommer, og jeg må sige, jeg kender jo hele spillerne og holdet der, så der er en masse bekendte, og så tror jeg også, der kommer noget familie og kigger. Det er de gode til, men det er sjovt at møde gamle kammerater og holdkammerater på den måde, så det bliver en sjov dag. Og hvad skal vi vise dem? Vi vil gerne vise dem, vi er et bedre fodboldhold på mange parametre, og så gerne have 3 point, så er det næsten lige meget, hvordan det kommer til at ske. Og 2 sejre på under en uge, så kan vi gøre det selv på stribe her på søndag. Det håber jeg. Nu var jeg ikke med i den forrige kamp, men vi skal tage de gode takter med for de seneste 2 kampe, hvor vi har leveret en god holdindsats med til tider og godt spil og en masse fight. Og det skal vi bringe med til kampen på søndag, og så er jeg sikker på, at vi nok skal få de 3 point. Men er taktikken ikke bare at sende den til Frans, så han kan sagt sådan ind igen? Nej, altså i min optik skal Frans jo ikke have flere chancer. Det er jo, jeg er jo lidt ammelvendt med, at han scorer så flot et mål, at det har jeg jo lidt svært ved som marker til ham. Det vil jeg jo hellere selv lave, men altså, nu er han heldig den her gang, så scorer jeg helt sikkert flottere mål på søndag. Og Skive er modstander, som der traditionelt giver os god modstand, kan man sige. For sidste gang der blev den 2-2. Vi har vel også noget at reflektere der, kan man sige? Ja, det har vi vel, men det er altid en svær kamp mod Skive. Det er fysisk hold, som også godt kan spille til tider, men også som satser på dødbolde og så videre med banernes tilstand nu her, så bliver det igen en fight, vi skal ud og vinde. Og til slut, Frans, så vil jeg bare gerne sige tak for din tid her i Fredericia. Mange tak. Og det næste uge, vi også lige skulle sætte os ned.